wir aus Amerika und zählen. Was? Was ist das denn? Zu viel! Zu viel! Cool. So, da ist an den Augen so ein. Ich hab ja einen Bell. Das ist ein Leck. Was denn? Hallo alle zusammen, willkommen zu Mathilde her und Leo, der befinder mich. Heiler du! Wie kostet denn ihr Winker? Nein! Zu viel! Mit euch ist what the fuck? Das ist wirklich süß. Hallo alle zusammen, willkommen til Mathilde her og Leo, der befinder vi os på Ostrup Gård, hvor Sofie hun bor. Sige det? Hvilken stak forfra? Oh my fuck! Hallo alle sammen, velkommen. Ikke se det her, jeg bor. Okay. Men så tror folk, jeg bor i sådan en lade. Hallo. Det er engang en stald, det her. Just saying. Det er så hjælp. Nej, nej, nej. Hallo alle sammen, velkommen til Mathilde her. Nej, nej, hvis jeg er lige forfra, du må lige sætte alkohol. Hallo alle sammen, velkommen til. Nej, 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 please, stop af. Sådan her, nu begynder du. Hallo alle sammen, velkommen til. Mathilde, hallo alle sammen, velkommen til. Mathilde her, lige nu, der befinder vi os på Torgård. I et fælleshus. Og vi sidder lige og hygger os med lidt vin. Og vi har lige været der til 50 Shades of Grey. Og det er Mets. Vi prøver lige igen. Hallo alle velkommen til. Mathilde her. Lige nu, der sidder jeg her sammen med Sofie og Tilde, og dem har I nok set før. Lige nu, der sidder vi og hygger os med lidt vin, og vi skal til at lave en challenge. Fordi, hvad har vi lige været inde og se, piger? 50 Shades of Fisher. Vi har lige været inde og se 50 Shades of Grey, og det var en udmærket film. Jo, det var okay. Langt. Der var altså lidt sexy. Yeah. Sexy. Ej, jeg skal ikke sige til Lasse Larsen, at du lærer, så kommer han. Jamen, skal ikke skrive lidt så lærer! Her er vi alle sammen, velkommen til. Mathilde her, og lige nu der finder jeg simpelthen sammen med. Vi skal til at lave 50 Shades of Grey Challenge. Nu har jeg set lige igen. Hvorfor? Oh my god, Sofie. Vi skal til at lave The 50 Shades of Grey Challenge. Ja, vi har ændret dem. Vi har ændret lidt på reglerne, fordi vi har ikke givet siderne nummer og sådan noget. Så nu gør vi det på vores egen måde, og hvordan gør vi det, Pille? Vi gør det sådan, at man slår random op i vores. Hvad er den lyd på, når vi skal læse, når du fortæller det også. Ja. Man slår op på en random side, ikke også? Og nu har vi. Men så slår vi op på en side, og så hvis der for eksempel. Fordi, hvad hedder det? Vi hader op her lige nu. Ja. Men, vi skal lave 50 Shades of Grey Challenge. Prøv at sige det. Vi skal lave 50 Shades of Grey Challenge, og vi har lavet lidt om reglerne. Og hvordan gør vi det, Silje? Vi gør det, at vi slår op på en side. Vi finder helst en side med lidt porno i. Og så skal vi sådan, så skal vi læse den op uden at grine. Og så skal man så, altså så. Hvis man griner, så skal man, tage en tår. Ja. Yeah. Fordi vi har noget op på en mand. Jamen, så må du tage med os. Nej, nej, Sofie, nej! Nu stopper I to! nu er vi også lige meget fint. Jamen prøv, det er hendes femte glas. Det er du selv, man. Det kan være, at hun drikker så meget. Tilda er ved at finde. Du killer mig. Det kan ikke lide, jeg kan ikke lide! Hold op! Det er jo min trøje af! Hvad? Mit behov! Det er noget. Ja, det er særlig lang tid at lede. Ja. Tilda, hun har simpelthen skrevet nogen ned på forhånd. Jeg har kun tre indtil videre. Okay. Så tager vi en her lige nu. Okay, hvem starter? Det gør du. Skal jeg starte? Ja. Du skal kigge, og så skal du lægge ned, og så skal du sige det. Som Christian. Nej, som Anastasia vil sige det. Han kom for. Og sådan er det. Det er virkelig en dårlig challenge. Du griner. Det er virkelig en dårlig challenge. Lige morgen. Hvem der kommer til at hedde 50 Shades Official Fail? Er vi klar? Du skal jo drikke, hvis du ikke griner. På dansk. Er jeg klar? Hvor vi spillet rigtig meget. Det er sådan lige fem gange eller sådan. Bob har forvejet et ledbånd. Den er bare ikke eksistent. Nej. Ej, der kommer nogen. Der kommer. Nu er det ikke, jeg tror, det er virkelig. Hvorfor er det nok lej? Hvad laver hun her? Det ved jeg ikke. Hvem er det? Der er nogle knive der. Hej. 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 Ja. Jeg
Giv slip, baby, mumler han. Hans tænder lukker sig om min brystvorte. Hans tommelfinger og pegefinger trækker til. Og jeg falder fra hinanden i hans hænder. Min krop trækker sig sammen i kramper og går i tusind stykker. Han kysser mig dybt, og hans tunge i min mund absorberer min skrig. Hold da op. Det var da fantastisk. Nu ved jeg, hvad det er, alle går og taler om. Det står jeg ikke. Sofia. Hun er fuld. Han holder mig ind mod sin hofter. Jeg kan mærke hans erektion. Jeg er for muller. Nå, så vil du gerne have det. Jeg vil tage din mund, Anastasia, og jeg vil gøre det snart. Hvad sker der? Var det min? Det var min, jeg har venner. Godnat. Ja. Åh, jeg skal lige svare. Bare læs det hele op. Han er hård blød på samme tid. Jesus, støder han og lukker øjnene igen. Han stønner igen. Ha! Min indre gudinde er Henry. Hvor langt kan du gå, visker han? Rinde. What the fuck skete der der? Did you just roll your eyes, girl? I need to punish you. I need to hit you in the ass like this, and then Hvorfor har I venner, der skriver til jer? En i midten. Jeg har ikke nogen, der skriver til mig lige nu. Jamen, det er fordi, jeg spurgte, hvorfor drikker du min? Ja.